velkommen til en Clash of Clans video, når vi filmer meget Clash Royale. Så nu er det Clash of Clans, og jeg er faktisk lige blevet færdig med en Clash Royale video. Den er i gang med at blive sådan. Yes. Og som der står noget beskrivelse, så må jeg gerne finde, hvis jeg har et redigeringsprogram, som er godt og gratis, så må jeg gerne skrive det i kommentarchatten, og så vil jeg nemlig se på det. Fordi jeg har ikke noget redigeringsprogram, så det vil jeg rigtig gerne have, så min video kan blive meget bedre. Så jeg tænker i hvert fald, at vi skal få taget lidt. Det her det er de mænd jeg har. Ice Suicide, den bruger jeg ikke. Den bliver jo værre, når det er updaten forsvinder. Så har lidt moneters. Og jeg har en bedre base, den vil jeg gerne vise jer her. Det her. Det er min base. Jeg ved godt, jeg er lidt rushed. Så det er lidt noget. Men så. Og hvis der er nogen, der gerne vil lave en klan, eller har en klan, jeg kan komme med i, så må jeg gerne skrive det i chatten. Skriv, hvad den hedder. Så. Jeg kan også add den her bruger. Det kommer noget i beskrivelsen. Der kommer også den her base. Den kommer også ned i beskrivelsen, så jeg håber selvfølgelig, I vil gå ind og like den. Nej, følg den. Så vil jeg det blive meget glad. Så jeg tænker bare, vi skal starte ud med at tagge lidt. Har han kun en? Det var vigtigt, at jeg lige finder den. Ja, det ser ud til, at han kun har en. Han kan fint nok. Hvordan fanden er det nu, jeg har spurgt ned? Sådan. Det gjorde det kraftigt med ikke. Jeg er ikke så god til at tagge det på hvad fanden var det på PC. Men det skal jeg nok godt blive. Det går sgu så godt. Jeg er i hvert fald et wizard tower, der gerne vil have os ned. Det må det selvfølgelig ikke. Så vi tager selvfølgelig den over. Vi tager sgu bare wizard. Prøv lige at se den. Prøv at se den. Det skal jeg vildt meget. Jeg laver bare en ny wizard. Så jamen, det er jo sådan noget, vi kan få tag og noget. Så der var ikke så mange elixier, der var mere sådan, der var 26.000 skulle jeg mene. Men der var faktisk 56.000 skulle jeg mene. Nej, der var 28, eller ja. Der var i hvert fald sådan cirka nogle 50.000 af penge, og jeg får OK pokaler, så hvorfor ikke bare tage dem ud? Okay, 52.000. Jo, der var 6.000. Jeg tænker lige, vi skal gøre noget sjovt. Nej. Sølv 2. Ui.
Lad os lige... Jeg kan faktisk lige... prøve at sige, jeg kunne lige vente 2 sekunder. Det kunne være rart. Prøv at se her. Hvis nogen af jer ikke tror på, at det der er min base, så kan jeg faktisk hurtigt logge ind på klanen. Det er jeg selvfølgelig gerne nu. Sådan. Og den joiner 3, 2, 1 nu. Så joiner. Det er jo en fodnogbase, så jeg synes, den er god. Jeg synes for den synes jeg er god. Ja, worst, det vil jeg gerne sige. Men jeg er i gang med at opgradere Red Arch Tower, Razor Tower. Så. Jeg har ikke brugt den her base i meget lang tid. Jeg havde været Town Hall 10, ikke worst, hvis det var. Det var, at jeg ikke havde det stoppet. Så. Og der er stadig 2 dage til mit Arch Tower bliver færdig. Jeg er altså rigtig aktiv. Skal du lige hilse og sige. Ja. Og så lad os tage 2 Barbarians. Og så 2 Archers. Sådan. Når vi selvfølgelig nok ikke at attack den der. Så. Men yes. Lige Clash of Clans er der ikke så meget at lave. Fordi der kan du ikke bare angribe lige så meget som du vil. Så det bliver nok ikke det sjoveste. Men jeg vil sgu snart sige tak fordi I så med i Clash of Clans episode. Så fordi jeg tænkte, det er Clash of Clans episode, de er ikke så lange, skal lige siges. Fordi der er ikke så meget lavet, det er bare lige sådan lidt attacks og sådan lidt. Så yes. Så jeg vil bare sige tak fordi I så med. Wow. Jeg skal lige hurtigt tilbage i hovedet. Ja. Tak fordi I så med. Håber I giver et like på videoen. Så ved jeg at der skal komme også mere Clash of Clans. Så jeg vil bare sige tak fordi I så med. Peace.